en tilspidset situation har vores forward air controller, som lige hørte på radioen, netop tilkaldt yderligere luftstøtte til enheden på jorden for at få stoppet kamphandlingerne. 16 flyene vil angribe om et øjeblik. Og denne gang vil de kaste laserstyrede bomber. Skal der hjælpes? Her kommer det første F-16 fra højre. Kaster sin bombe. Der er det. Nummer 2 er på vej igen. Nummer 2 F-16's bomber rammer perfekt, og I ser, at han forsvarer sig selv ved at udskyde flares til forsvar mod varmesøgende missiler. Efter præcisionsbombningerne vurderer såvel helikopter som F-16 kamppladsen. Falcon 1, Falcon 2 og PDA. The target is destroyed, all friendly forces okay, no collateral damage. Falcon 1. One, announcement 2-1. Go ahead. I request assistance on sudden damage assessment. Stand by. Alpha 2-1, sending 1. I see 2 broken rocket ramps. No enemies inside. No damage to civilian buildings. Announcement 2-1, copy. Som I kan høre, viser det sig, at luftangrebene har haft den ønskede effekt, og fjenden vurderes som nedkæmpet, hvorefter opsamling af patruljen forberedes. Flyvåbnets C-130 J-model Hercules vil nu lande ved vores patrulje. I kan kigge til højre og se Herculesen komme ind. Der vil lande ved vores patrulje samle folk og et stykke køretøj op. Hercules-flyet har flere gange været indsat i verdens brandpunkter og samarbejder tæt med såvel danske som allierede hærstyrker. Yderligere er Hercules-flyet yderst velegnet